Hej, jeg er Claude fra Wilderness Skills. Velkommen til den her uges video, som er om den her powerbank fra Xtorm. Lad os se, hvad der er i selve æsken. Vi har selve powerbanken. Så har vi sådan en universal adapter. Vi har et kabel til strømforsyningen. Så har vi selve strømforsyningen. En brugsrørledning. Og til sidst en lille pose til selve powerbanken. Selve laderen her til powerbanken, jamen super nemt at sætte sammen. Sådan her. Den her ende ind i 220 volt, og den her ende ind i selve powerbanken her på siden. Den her strømforsyning, den er faktisk rigtig hurtig til at lade selve powerbanken op. Det tager cirka 2 timer at lade den op. Og powerbanken, den er på 18.000 mAh timer. Så det er rigtig hurtigt. Ser vi på selve powerbanken, så målene på den. Den er 18,7 cm i højden, 13 cm i bredden og 2,7 cm i tykkelsen. Vægten det er 638 gram, og den er fremstillet af plastik. Det, der er rigtig smart med den her powerbank fra Xtorm, det er, at udover de her to almindelige USB-udgange på hver 2,4 ampere, så har den faktisk også en udgang her, som går fra 100 til 230 volt. Den yder 65 watt, beskyttet med sådan en lille plastikhætte her. Så det betyder faktisk, at du kan oplade din bærbare computer. Udover din bærbare computer, så kan du selvfølgelig også bruge mange andre 100 til 230 volts produkter. De to USB-udgange her, dem bruger man jo typisk til at oplade smartphones eller iPads osv. Det foregår rimelig nemt. Man sætter sin USB-kabel lige her, og så her foran, der har man en lille on-off-knap, som man så trykker på. Det kan godt være lidt svært at se her, men så nu er der lige 4 blå lys her, og det så betyder så, at den er 100% opladt. Når så man lader sine enheder her igennem USB'en, så kommer der også blå lys hernede i USB-porten, så man kan se, de er i brug. Vil man anvende den anden port her, så er der sådan en omskifter her til AC output, tryk over på on, og så er der en lille lampe her, der så bliver rød, så kan man så se, at man nu bruger 100 til 220 volts udgangen her til at oplade for eksempel sin bærbare computer. Der medfølger som sagt også den her adapter her, hvor man kan bruge alle de mest gængse landes stik i den anden ende her. Og så er den smarte taske her, god til at beskytte sin powerbank. Sådan. Hvis jeg skal dele mine egne erfaringer vedrørende den her powerbank fra Xtorm AL390, som har 18.000 mAh timer, så har jeg lavet lidt forskellige forsøg med den. Jeg har både anvendt de to USB-udgange, som hver giver 2,4 ampere timer. Og jeg har også anvendt den her strømudgang fra de 100 til de 220 volt, hvor jeg har opladt en bærbar. Når nu jeg bruger de to USB-udgange, så er ingen problemer overhovedet. Det gør den rigtig godt. Jeg kan oplade en iPad Mini 2. Jeg kan oplade en iPad Mini 2.
Jeg kan oplade en iPad Mini cirka jeg kan oplade en iPad Mini to gange og så lige en slat mere. Og når nu jeg ser på batterikapaciteten og så begynder at lave lidt småudregninger, så får jeg det til omkring 13.300 mAh i udgangseffekt på den her. Og det svarer til et tab på sådan 25-26%, og det synes jeg, det er acceptabelt. Der er altid tab igennem ledninger osv. og varme. Så det synes jeg, det er rigtig, rigtig godt. Men når nu jeg sætter den til 100-220 volt udgangen og oplader en bærbar computer for eksempel, når jeg så ser på det, så kunne jeg ikke engang oplade en MacBook Pro til 100%. Jeg kunne oplade den til 71%, og jeg prøvede trods alt nogle gange, og den kom ikke højere end 71%. Og det giver en udgangseffekt på omkring 3020 mAh. Så det betyder faktisk, at der er et tab på 78%. Det synes jeg alligevel er en del. Specielt når nu, at Xhorm de sælger den her som en oplader til netop bærbar. Og når man så ser på selve kassen, som er hård plastik, jamen, så er det faktisk lykkedes mig her bagpå at lave en ordentlig ridse midt i, uden egentlig at lægge mærke til, at jeg har lavet den. Jeg har ikke misbrugt den eller kastet med den overhovedet, men den har fået en kæmpe ridse her bagi, og en del småridser også. Og når jeg så sammenligner den her Xhorm powerbank med min RAV Power, som har omkring 1250 mAh mindre, så forskellen på det tab, der er i ledninger og varme osv., den er ikke særlig stor. Den her RAV-power, den kan næsten lade min iPad Mini op to gange. Den kan lade den op en fuld gang, og så 69% mere. Og skal man nu se på størrelsen her, jamen, det er sådan der, hvor man begynder at overveje, hvad for en skal jeg så tage med? Den lille her, eller den store, som kan lade den op omkring 45% ekstra. Hvis jeg så skal give den en karakter, hvor jeg sammenligner pris med kvalitet på en skala fra 0 til 10, jamen, jeg kunne finde den her online til omkring 1500 kroner. Og når jeg nu ser på kvaliteten her med, hvor nemt den egentlig får ridser, så ender det op på en 6'er. Og det gør det også fordi, at knappen her på toppen og de fire LED'er, jeg kunne godt have måske have brugt sådan et OLED-display, der giver den i procent, i stedet for bare fire små prikker, der giver 25, 50, 75 og 100%. Det synes jeg efterhånden, det er ved at være lidt outdated, og specielt til den her pris, næsten 1500 kroner. Der kan man godt forlange lidt mere avanceret display heroppe på toppen. Hvis jeg skal give den her powerbank en karakter i forhold til brugbarhed, og jeg alene kigger på USB-udgangen, jamen, så får den en 8'er. Det, der trækker ned, det er blandt andet det her LED-lys, det blå lys her. Det er rigtig kraftigt om natten, uanset om man har dem op på sit soveværelse, eller man måske har den ude i teltet, så lyser det rigtig, rigtig skarpt. Jeg kan ikke identificere, om den her autoslukker, når nu at man har ladt sin telefon eller sin iPad op til 100%. Der er jeg stadigvæk kunne se, at der er der lys i de her to udgange her, selvom at det, man nu lader, det er på 100%. Så jeg tror ikke, den slukker selv. Jeg tror, den bliver med at stå og smålade på enheden. Og så skal man også selv tænde for den, når nu at man har sat sin USB i. Så skal man selv trykke på on-knappen her, for at den begynder at lade. Den autolader altså ikke. Hvis jeg så skal give karakteren sådan overall, når nu jeg så tager den her udgang med, den her 100-220 volt, den som er beregnet til at lade bærbar computer op med, jamen, så er vi nede på en 4. Jeg synes, et tab på milliampere på 78%, det er alt for meget, det synes jeg, det er uacceptabelt, når nu man sælger den her Xtorm, som om at den skal kunne bruges til at lade bærbar computer op med. Så 78% i tab, det er alt for meget efter min mening. Så derfor er vi helt nede på en 4. Det, jeg synes, der er godt ved den, det er, at når nu man lader den op, så tager det faktisk kun 2 timer fra den er totalt afladt, til den er ladt 100% op. Det er så egentlig positive ting. Men overall, så er det altså en rigtig, rigtig lav score, den her den får. Og så vil du selv vælge, om du vil investere i den her, eller i en af de andre powerbanks, som kan oplade en bærbar. Det var, hvad jeg havde at sige om den her powerbank fra Xtorm AL390. Som sagt skulle have 18.000 mAh. Og så er det op til dig selv at vælge, om du vil investere i den her. Hvis du vil se mine kommende videoer, så husk at abonnere. Tak fordi du kiggede på. Vi ses. Hej.